Vi skal se på, hvordan man trækker et decimaltal fra et helt tal. Først så skriver jeg 3, for det står forrest. Og jeg kan se, at jeg skal trække et decimaltal med 2 decimaler fra. Så altså skriver jeg komma og laver 2 decimaler. Nede under, der skriver jeg 1, og kommaet skal stå under kommaet. Og 48. Sådan. Og jeg skulle jo trække dem fra hinanden. Så gør jeg det, at jeg siger 0 minus 8, det kan man ikke. Så må jeg låne. Og selvom det ser skørt ud, så låner jeg fra 0. Og jeg låner 1. Nu står der 10. 10 minus 8, det er 2. Herover der står jo 0 minus 4, det kan jeg ikke. Så jeg låner 1. Men, prøv lige at se, jeg har jo allerede lånt. Selvom der nu står 10, så har jeg allerede lånt 1. Den ligger jo her. Så der står ikke længere 10 her. Der står kun 9. 9 minus 4, det er 5. Og så husker jeg, at der skal stå komma. 3, men hov, der er jo lånt 1. Så der er kun 2 tilbage. 2 minus 1, det er 1. Så svaret er 1,52. Vi prøver lige den næste. 12 minus 9,7. Jeg starter med at skrive 12, og det gør jeg, fordi det står forrest. Men jeg skal jo trække et decimaltal fra med 1 decimal, så det må jeg også hellere lige lave på 12-tallet. Og nede under skriver jeg 9,7 på den her måde, for jeg viser jo, at kommaerne skal stå over hinanden. Og jeg skulle jo trække det fra. 0 minus 7, det kan man ikke. Så jeg er nødt til at låne 1. Nu står der 10. 10 minus 7, det er 3. Så husker jeg lige at føre kommaet ned. Der står ikke længere 2 her, for jeg har jo lånt 1, så der står kun 1. Men 1 minus 9, det kan man ikke. Så jeg er nødt til at låne. Så nu står der 11. 11 minus 9, det er 2. 1 står der ikke længere, der er jo lånt 1, så der er 0 tilbage. Så jeg kan jo skrive 0 her, men jeg kan også lade være. Og så kan jeg sige, svaret er 2,3.